har lommen, der skal bruges. Nej. Lad os Lad Lars, jeg hører frisk. Det får han, tror jeg. Lars, jeg hører frisk. Lars, jeg er klar med skud. Kan vi prøve at gå op til en passiv uden at slippe? Kører du lidt byldedræft på, at vi kommer ind, giver en greb, kæmper lidt med, så tager vi et enkelt slip igen. Slip! Det kommer tak. Rundt jer. Når hun skal bid for slippet. Nej. Jeg siger til hende. Ja. Nej, du siger det bare. Jeg skal nok. Du siger bare slip, for du vil. Ja. Jeg er klar. Jeg er også klar. Slip! Super. Ikke flere af dem. Det var super godt. Godt. Sådan. Lydesmomenter. Så bare sig slip, så er den med overbytter. Ja. Slip! Kom med den.